afgørende, som har drevet hele designprocessen, det var jo, at man i det, vi kalder, lidt ironisk kalder de bagerste rækker, der skal man også kunne se vandet. Og det er derfor, at der er bjergtoppe og bjergdale, så fra bjergtoppene, der kan man faktisk se igennem dalene. Det er en poleret overflade, og det er meget væsentligt, at den er poleret, fordi det betyder, at den ikke tager imod smuds på samme måde som en upoleret overflade. Og så gør det også, at man kan se stenen i betonen, som giver et rigtig smukt mønster. Og det gør, at betonen bliver blank, sådan at når solen står på i bestemte vinkler, så får man sådan et, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, et highlight, siger man på engelsk, ikke, hvor det skinner lidt, og det er fuldstændig ligesom is i virkeligheden. Siden 1961 har vi gjort byggedrømme til virkelighed. Det har gjort os til landets førende betonleverandør til byggeindustrien. Og så er vi Nordeuropas største producent af huldæk. Vi har investeret massivt i vores produktionsprocesser og produkter. Derfor er vores unikke og innovative produktionsanlæg gearet til at møde udfordringerne i fremtidens byggeri. Når man ser den produktionsproces, så kan man godt tro, at det var sådan noget samlebåndsbyggeri. Men det er det jo ikke. Det er jo super spektakulær arkitektur for fuld udblæsning. Ikke? Det synes jeg er fedt, at det kan lade sig gøre, at man kan planlægge sådan noget rationelt. Her står maskinen. Den eneste i Danmark. Med den kan vi både slibe, børste, mejsle og fræse beton. Vi er specialisterne. Vi tager sig af detaljerne, uden at miste fokus og overblik. Derfor er det os, der gør drømme til virkelighed og flytter bjerge sammen med jer. Kig forbi.